fordi vi har millioner af biler, 10.000 vis af kæmpe skib, der sejler rundt, og fly også, der flyver rundt, 10.000 vis af airliner, der flyver op i, højt op i atmosfæren, og udleder altså milliarder af tons, brænder milliarder af tons jetfuel af jo så. Bliver brugt til diesellokomotiver. Diesel-elektriske bliver ikke brugt til fly, fordi det vil så i forhold til motorens vægt og meget energi, det giver det alt for højt, så det bliver ikke, man bruger ikke dieselmotorer til flymotor. Der bruger man almindelig benzinmotor. Så bruger dem i tanks. Kampvogn, det som man kalder kampvogn, bruger sådan en kæmpe ildlukkende dieselmotor. Og traktorer og majtasker og alt muligt andet bruger man dem i. Og landbrugsmaskiner og sådan nogle entreprenørmaskiner, gravkører, damptrumler og sådan noget. Man lægger asfalt på. Bruger man også i powerstationer, for eksempel dieselgenerator til at lave el, sådan nogle store dieselgenerator. Der bare står og kører 24 timer i døgnet. Sådan kæmpe motorer, som man bruger med også. Altså transportable dieselgenerator bruger man til at stå og lave strøm. Og så sådan kæmpe kraftstationer, power-ups, det ved jeg ikke, hvad man kalder sådan noget. Ja, sådan nogle elværk, der står og laver el til sådan en hel by. Bruger også sådan nogle kæmpe dieselmotorer. Det gør det nok ikke så meget mere, men det gør det nok i alle mulige over hele verden, i Indien og alle mulige andre steder. Nej, de bruger skam stadig, hvad hedder kulkraftværker, det laver brænder kul af og laver el. Det bruger man da stadigvæk. Så må ikke de også har sådan nogle dieselkraftværker, der med sådan kæmpe dieselmaskiner, som står og kører og så producerer strøm. Så der er også nogle regler, hvor meget kemiske, det består af 75% består på diesel af noget, der hedder saturated hydrocarbons. Mest paraffiner, inklusiv ISO af en syleparaffins. Så det består af nogle paraffiner. Hvad en paraffiner er, det ved jeg ikke. Så jeg heller ikke tænkt mig at læse om det nu, for det så kan jeg bruge de næste 14 dage, hvis jeg skal læse om alle mulige ting her. Så vil jeg virkelig ikke forstå det alligevel, fordi jeg er så ikke kemiker. Jeg er ikke kemiker, jeg er ikke sådan en ekspert i brændstof, hvordan man producerer brændstof. Man kan læse om alle de der kemiske stoffer, det er jo det, man kan kappe på Wikipedia. Hvis man nu egentlig rigtig gerne vil læse om det, så kan man bare downloade de der. Læse om det der saturated hydrocarbons. Der er en link til det, og så kan man læse om det der. Diesel, man kan ikke blande diesel med vand, det er derfor sådan noget. Så er det kemiske egenskaber. Der står petrodiesel, de fryser typisk ved minus 8 grader. 8 grader frost, så jeg ved ikke hvad der sker. For eksempel når der er 10 grader frost, 20, om det så helt bliver tykflydende nede i tanken på dieselbiler. Så på moderne dieselbiler, de har så noget til at varme det op med. En eller anden form på pumpe, de varmer det op igen. Måske, eller måske ikke, jeg ved det ikke. Så er der kemiske formler her, som jeg ikke kan forstå, fordi jeg er ikke kemiker. Jeg har ikke kemi i højt niveau, det er alt for svært. Det er noget med atomnummer og sådan nogle ting, og der kan man regne af en mulighed. Jeg har prøvet, jeg kan opgive det, så min hjerne kan ikke gøre sådan noget. Så er der alle mulige formler for diesel. Så der er noget, der hedder sulfur i diesel, og det er så blevet nedsat. Europæiske emissionsstandard. Der er nogle... det er olierefinerier, som jeg ikke kan udtale. Det kan man så også læse om. Hvordan man gør det, så det går da meget sjovt at læse. Det kan godt være, jeg skulle downloade den om et olierefinaderi. Hvordan man refiner olien. Det kan godt være, jeg lige skulle downloade det, bare for softskyld. Så det kan godt være, jeg læser om det bagefter om olierefinaderi. Men det var ikke rigtig noget at gøre med kampvogn. Det er også lige meget. Jeg læser også for
og lære noget og hygge sig. Så. Men der er sådan nogle, det bliver nedsat mere og mere, det er noget, der hedder sulfur. Der er noget, der hedder euro 2, 3, 4, 5. Som det er noget, der er højere, nummer er med mindre, hvor der er det der sulfur. Det sidste, det er noget, der skal være max 10 ppm. Jeg ved ikke, hvad, meget, hvad ppm er for noget. Det kan man sikkert også læse om. Det er noget med pære per et eller andet millimeter. Det er, det er målenhed, hvor meget 10 millimeter i landet. Der må være mindre og mindre af det der sulfur i. Så det er så også, også blevet strammet. Jeg tror fra 2030 kommer der nogle endnu strammere regler på udledning af diesel og sådan noget. I forbindelse med det, Europaparlamentet har vedtaget, det går jo med diesel- og brændstofmotorer bliver forbudt, eller biler, fra 2035. Så der er noget med alger og mikrober og vand i diesel. Der er så alger, sådan nogle biologiske alger, som i søer og moser og sådan noget, kan altså ikke lave i en dieseltank, fordi der kommer ikke noget lys i. Men der kan ligge, åbenbart, der kan lave nogle bakterier, nogle mikrober. Der er nogle mikrober, kan leve og spise det der diesel, så faktisk stop brændstofpumper til. Der kan også komme vand i dieseltanken, men der er så et filter, der kan opsamle, brændstoffilter kan opsamle vand og sådan noget. Der er nogle form for nogle mikrober, og det kan man så også læse, men jeg kan ikke forklare, hvad en mikrobe er. Mikrobe er ikke noget biologisk liv, tror jeg. Mikrober er en form for bakterie. Der er en form for bakterie, der kan leve af diesel. Noget af diesel, de kan leve af. Og de kan så blive landet klumpagtigt, og så kan de brække af og proppe brændstof, lande de der brændstofledning og brændstoffilter. Det kan også komme vand i diesel og sådan noget. Diesel kan også, hvis man spilder diesel på vejbaner, kan blive enormt glat, fordi diesel kan ikke blive blandet af vand og sådan noget. Derfor så bliver der meget glat, hvis der er nogen, der spilder diesel på sne eller vejbane. Og det er så farligt for dem, der kører på motorcykler og cykler. For eksempel i en rundkørsel, der er nogen, der har spildt diesel. I en rundkørsel, der drøber diesel, så bliver sneen sådan helt sort is. Black ice, der kan man også se gamle diesel på. Man kan se, at isen er helt sort. Det er diesel, udstødning drøber. Men det gør det ikke gamle dage. Der er en masse, de har strammet det. Men de gamle dage kunne man nærmest se, at det stod drøbet ud af udstødningsrøret. På sådan nogle diesel lastbiler, busser og sådan. Det står nærmest at drøbe ud i røren. Det drøber jo så ned i isen og sådan. Derfor var det gamle dage, da jeg var ung. Der var is, der var sneen helt sort i byer med busstopsteder og sådan. Jeg tror også, det var helt sort der, på grund af de der diesel fra dieselbusser og sådan. På en måde, de drøbte. Det er måske vand. Jeg ved ikke, hvad det drøbte ud af udstødningsrør. Et eller andet, der drøbte ud, kunne være kondensvand eller sådan noget fra motoren. Med alt muligt snask og slam for udstødning. Drøbte med på sneen, og derfor kom sådan noget dejligt sort sne ved busstopsted og sådan. Så, men nu vil jeg, tror jeg, lave nogle pastaskruer med noget dejligt pesto, som jeg ikke kan finde ud af, hvor man køber nu. Den gamle mor køber sådan noget pesto og sådan noget hakket basilikum med olie. Ikke olie for madolie. Madolie og sådan noget osteløbak, det smager faktisk helt fint. Så jeg tænkte på at lige koge nogle, i stedet for bare at spise noget frokost. Så, men jeg vil starte lige med at oplukke det her, fordi jeg skal vaske den dag. Jeg kan ikke forklare præcist, hvad diesel består af, fordi det er sikkert en hel videnskab. Det er folk, der bruger hele deres liv til at forske sådan noget. Egenskaber med diesel, som også selv, jeg kan også selv læse artiklen.